Hej alle sammen. Velkommen til jeres aller sidste uges virtuelle aflevering på denne her måde. Næste gang I skal aflevere noget som helst her på Jeg skal være lærer-modulet, så er det faktisk jeres afsluttende synopsis. Men det taler vi mere om, når vi snart ses igen på seminar. Vi har valgt også at lave oplægget til denne her uges opgave som screencast, fordi I skal aflevere som screencast, så I får helt styr på det, inden I skal aflevere jeres produkt efter synopsen. Så det er simpelthen for at øve os, ligesom I skal øve jer. De 3 tekster, der er udgangspunkt for denne her uge, fremgår også af studieplanen, og de 2 nederste ligger i tekstmappen på fronter i vores rum. Ugens opgave har vi så strikket sådan sammen, at jeg selvfølgelig fortæller lidt hen imod opgaverne og lidt om dem, men for at det er helt tydeligt, hvad det er, som vi tænker er jeres opdrag, så har vi valgt at markere opgaverne med sådan nogle bokse, som I kan se her. Det I skal i denne her uge, det er at aflevere et screencast, ligesom I har prøvet det før, med link i afleveringsmappen. Og i denne her uge kunne vi godt tænke os, at I prøver at eksperimentere lidt med at få tekstbilledsiden til at arbejde rigtig godt sammen med lyden. Det vil sige, at det I bruger lyden til er at udfolde og argumentere, ligesom mange af jer faktisk også gjorde rigtig godt sidst. Og så til netop at fastholde de helt væsentlige pointer måske på tekst- og billedsiden. Fordi der har været det her bøvl med fronter og mail og alt muligt, så skal I først aflevere fredag i næste uge om morgenen. Nu kunne man så spørge, og det er der tit studerende, der gør, når de løber ind i de her tekster og det her område, som ligesom handler om skolen som organisation og hvad skal man sige, noget af det formalia, som skolen ligesom er underlagt. Så siger de, hvorfor skal vi arbejde med det her? Hvorfor skal jeg arbejde med det her? Og det dårlige svar kunne selvfølgelig være, ja, hvorfor skulle I ikke? Men det lidt mere nuancerede svar kunne være, at det blandt andet handler om at vide, hvad er det egentlig for en skole, I lander i? Hvordan er det egentlig, at der faktisk bør være forskel på den skole, I selv har været elever i, og så den skole, som I faktisk skal ud og være lærer i her om 3,5 år. Og så fordi, kan man sige, at noget af alt det her historie og formålsparagrafudvikling og didaktiske syn, det farver faktisk også vores egen måde at se og forstå, og sådan set også tale om skole og skoleudvikling på. Derfor så har vi indsat nogle billeder her, for ligesom at vise, jamen, hvad er det for nogle forskellige syn på læring, på elever, på lærere, på skole, på undervisning, på viden, på kundskab, på færdigheder, man kan tænke sig. Billederne vil vi lade tale lidt for sig selv. Det vil sige, at nogle af de her eksempler bliver sådan set også udfoldet i teksterne. Hvordan er det, man overhovedet kan anskue jeres opgave, elevernes ansvar, forældrenes ansvar, skolenes ansvar, ledelsens ansvar osv., når nu der skal foregå en eller anden form for læring. Og det er det, vi har prøvet at vise med de her billeder. Måske kan I selv finde nogen, der kan illustrere nogle af pointerne bedre. Det er sådan, at der jo, som de fleste af jer sikkert godt ved, er indgået en aftale, som hedder Aftale om et fagligt løft af folkeskolen, her i sommeren lige før ferien. Og i daglig tale, der kender vi den nok lidt bedre som folkeskolereformen eller bare reformen. Det er den skolevirkelighed, som I kommer til at skulle både i praktik i og ud og agere som lærer i,
fordi den jo altså træder i kraft fra næste skoleår. Og det vil sige, at I kommer til at arbejde ud fra al den viden, som blandt andet også ligger bag denne her reform. Hvis man klikker ind på linket, så opstår der blandt andet det her, nemlig nogle af de forskellige veje ind, I kan tænke på. Og noget af det, der sådan er noget af det vigtigste, synes vi, det er det her med overblik over reformen. Der er det sådan pindet ud, hvad er de helt centrale elementer. Og så en masse gode spørgsmål og svar i forhold til, hvad betyder den her reform reelt for både elever, lærere, forældre og skolevirkelighed i Danmark. Opgaverne, som I skal arbejde med i denne her uge, er måske på en eller anden måde af sådan lidt mere overordnet karakter, fordi I netop ikke har en hel masse tekst at gøre godt med, men skal lave sådan en slags fremlæggelse. Og derudover så er det sådan nogle opgaver, som kræver vidensanvendelse. Det vil sige, at I på en eller anden måde skal sammendrage nogle pointer, som I så skal udfolde i jeres svar. Og den første opgave, vi stiller jer, den lyder sådan her. Find en faglig overbliksskabende og konstruktiv måde at formidle pædagogikken og den danske folkeskoles udvikling og historie, som den skitseres i teksterne. Det vil sige alle tre. Altså både reformteksten og så de to tekster, der gennemgår det mere historiske. Om I bruger tabeller, eller tidslinjer, eller skuespil, eller mindmap, eller billeder, eller tegninger, fordi I kan den slags, eller noget helt andet, det bestemmer I selv. Men I skal på en eller anden måde vise, at I har et overblik over denne her udvikling og historie, og at I kan gøre det forståeligt for andre. Derudover så stiller vi jer en opgave, der hedder, prøv at formulere jeres egen formålsparagraf, og en didaktisk grundopfattelse, der kan passe sammen med den. Det er faktisk måske en lidt større opgave, som kræver noget værdidiskussion, og måske kan I slet ikke blive enige, og så må I lave et kompromis, hvilket jo så på mange måder ligner den virkelighed, som de formålsparagrafer, I har læst om op gennem tiderne, også er resultat af. I kan eventuelt overveje, om I også vil illustrere det med nogle billeder, eller nogle illustrationer af, hvad er det så, som I tænker er de helt grundlæggende værdier i det. I behøver ikke lave en formålsparagraf med 3 stykker og så videre, lige så omfattende som den er, men ligesom at trække ud, hvad er det mest centrale for jer, og se, hvad er det, I synes, den danske folkeskole skal, og dermed, hvordan skal didaktikken bagved så være. I teksten i Effektiv Undervisning af Per Fibæk Laursen, der præsenterer han 3 forskellige didaktiske modeller, som vi har sat ind her nederst på slidet. Prøv at forklare dem. Hvad er egentlig deres hovedpointer? Og hvad kan man bruge sådan nogle modeller til overhovedet? Både nu som lærerstuderende, hvor I sidder og tænker, hvad kan jeg bruge det til? Men også, hvordan kan man overhovedet som lærer bruge det her til noget? Og måske synes I, at det kan man slet ikke. Og det er helt i orden. Så skal I selvfølgelig bare, ligesom I skal, hvis I synes, man godt kan, argumentere grundigt for, hvad er det, I ser af mangler eller problemer eller udfordringer i forhold til at arbejde med det her. I kan eventuelt skele til den øvelse, der hedder studieøvelse 4, som står på side 288 i Effektiv Undervisning. Der er nogle forslag til, hvad er det, I kan lægge vægt på. I samme bog er der de der didaktiske nærbilleder til en start. Og de 2 nedslag, der er lavet i undervisningen, altså omkring både Degnen og Bente, der står, at hverken Bente eller Degnen altså har fuld kontrol over, hvad deres elever lærer. Prøv at diskutere det her udsagn, og hvad er det for nogle udfordringer, som Bente og Degnen, og måske lærer i al almindelighed, står i.
Og så har vi stillet nogle spørgsmål, som der muligvis ikke er rigtig nemme svar på, men som oplæg til diskussion. Altså kan man egentlig som lærer overhovedet have kontrol over, hvad samtlige elever lærer, eller bare nogle af dem? Og hvordan kan man gøre det, hvis I mener, at man kan, eller hvordan kan man komme tæt på at have en eller anden kontrol? Eller er det slet ikke kontrol, man skal have, eller noget helt andet? Prøv at diskutere det, og komme med et sammendrag af den diskussion i jeres aflevering. Og så til sidst de altid relevante refleksionsspørgsmål. Hvad har I nu lært, som I ikke vidste før? Og det vil sige, det kan sagtens være, at det man har lært, det er, at lovtekst, det er sådan set stadigvæk kedeligt. Men det kan også være, at I har lært, at der er rigtig stor forskel på, om man giver nogle kundskaber, eller om de selv erhverver sig dem, for eksempel. Man kan også sige, hvordan kan I anvende al den viden, I nu har i jeres praksis i folkeskolen som lærer. Enten kan det være, at I allerede er der nu, eller når I kommer derud. Og den sætning kunne selvfølgelig være formuleret anderledes, hvis nu vi havde skrevet, hvordan kan I anvende al den viden, I nu har fået, eller I nu har erhvervet jer. Og dermed vil vi også tale ind i nogle helt forskellige læringsforståelser. Så altså sproget afslører, hvordan vi tænker om læring og viden, og dermed om elever og lærere og skole. Så rigtig god arbejdslyst. Vi glæder os til at se og høre, hvad I har fundet ud af i de her sådan lidt mere overordnede diskussioner, hvor I skal bruge jeres historiske viden. Vi høres ved.